Hø ind uden store maskiner. Kan man det? Ja, det kan man godt. Oven i købet uden at skulle gå med en le, selvom den også er et rigtig godt værktøj. Her der er jeg i gang med at slå halvdelen af min frugtplantages hø. Grunden til, at jeg bruger det her, i stedet for bare at få en maskinstation ud og have lidt længere mellem rækkerne og sådan noget, det er faktisk, fordi de træer, jeg har sat, deres rødder, de er ret sårbare, og det er de store træer faktisk også. Så hvis jeg ligger og kører med en kæmpe masse store maskiner her, så komprimerer jeg jorden, og det vil sige, at jeg forkorter de her træers levetid og gør deres opstart enormt svær. Hvorfor er det så, at jeg har valgt at gøre det på den her måde? Fordi vi kan jo hurtigt blive enige om, at det her høje græs, det gør, at der er risiko for, at der både er hare og mus og alt muligt, der vil skade mine træer. Men hvis I ser den tidligere reel fra efteråret, der kan I så se, hvordan jeg har passet på det. Sådan så, at jeg forebygger en masse skader. Men derudover, så det smarte, det er jo, at det her, det ville normalt have været mit område til at slå hø på. Det var egentlig det, jeg havde aftalt med min mand. Men netop ved at have træer i gang, de fylder næsten ingenting. Det er knap en kvadratmeter per træ. Så der er rigtig, rigtig meget område at slå hø på. Men imens høet så stadigvæk vokser, jeg får en høst hvert eneste år, så er jeg faktisk også i gang med fremtidens høste. Sådan så i stedet for at have et område, der egentlig kun er i gang med at bygge noget op til fremtiden, så bruger jeg faktisk det her område allerede i nutiden. Jeg har flere vækstlag. Altså jeg har både træerne, og når jeg får lavet nok buske, kommer der også til at være et buskelag, og så kommer der græslaget. Og hvis drømmen går i opfyldelse, så vil der også blive lavet en masse gills, hvor der simpelthen vil blive lavet noget forskelligt flereårigt i. Men følg med de næste par dage og se, hvordan jeg gør.